Så for satan en flot fyr, der er kommet der. Står han i al sin prægt og klar til at fejre noget amerikansk nationaldag. En anden ting, der også skal fejres, det er, at vi har fået de her custom game modes tilbage igen. Og i dag, der er så det gået med. Jeg skal være ærlig, jeg snakkede måske en lille smule ned i går, men det var før jeg vidste, hvilke våben der rent faktisk var med i det. Fordi, som vi kan se, vi har pumpen med, vi har deaglerne, har ingen gang med den er med. Vi fandt ud af proximity launcheren var med. Alt muligt guf, som infantry rifle er med. Alles guf. Så det tog jeg lige et par games med sammen med Bimse. I får det at se lige her. Rust med 0 match, hvad kan der gå galt? Sniped! Åh, han er i liv! Han står på mit kort. Jeg tror ikke, han er god på det. Okay, han tager med min kort. Lidt 1 HP. Jeg har 30 match om drøm. Ja, jeg har 90 og ingen HP overhovedet. Helt sniper en af den. Jeg tror, det er flækker. Fik det. Oh my god! Infantry er et ondt våben. Okay, hvis man rammer sin skud af det. Edit. Du vil gerne. Han er død. Come on. 70. 70. Sidder begge to nede i den boks her. Ja. Prøv lige at åbne dem lidt. Aha, nok er min. Ham den anden er vist ham, der er hvid. Død. Ja, så udlægger jeg simpelthen lige. 70. 70. Nothing! Oh my god. Giv mig den deagle! Den er lavet om, så det er sådan en lille vandpistol lagt. Hvor er den vandpistol? Hvad er det her? Ja, okay. Den er udulig at se på. Der er også en her. Han hører ingenting, han hører ingenting, han hører ingenting, han hører ingenting. Og alligevel så misser jeg. Det... Var der ikke nogen, der så det der? Død. 150. Og død. Pisse, han ikke har fået en shotgun. Han har fået en shotgun. Absolut lige outplayed. Oh, svømmer. Der er jo en. Der er jo 44. Alfjærs. Nåft. Der er en mere hernede. Han har det lige. Han er healet. Det synes jeg er vildt at tænke på, at den er været spillet. Den er hjertedød. Næh. Hey, nej. Åh, kan jeg komme op her? Send mig. Det bliver nej. Åh, lige her den boks. Det er en anden hundting. Han lige udgår der nok. Den anden ramte 70. Han er på min væg. Jeg har en sag. Han stod og kiggede udskudt på mig med den rocket. Jeg turde ikke af den vindue, for jeg er bange for, at han kylen rocket ind. Jeg har failet lige ved det 3 gange, så jeg tror, det sidste game, jeg bruger den her proximity ting. Den er for god. Nej. Jo, jeg er simpelthen for ondt at spille med. Hvad er det, han hører mig? Han hører mig. Frem til 100. Han smager stort bag mig i ryggen. Not cool. Jeg går efter. Ævd, jeg blev ramt af en båd. Nu lå vi bare vores vej. Nok til noget. Ej, der er noget. Jeg går ikke ind af det vindue. Kom nu. Come on, vindue. Jeg kan ikke ramme. Oh, der er også nogen oppe bagved. No way, det rammer jeg. 70. Nå. Død. Han står i kog, altså. Og den sidste død.
Han er død. Og han er død. Jeg skal ned default. Nej. Okay, det var mit sidste game med den launcher der. Jeg synes alligevel, det er lige lækkert spillet lige giver mig et pro-tip om, at Solid Gold går ud på hver eneste gang, jeg kommer ind i en ny server. Det er lækkert. Ej! Solid Gold, all weapons are legendary. Holy ej. Shit! M for more info. Tryk M! Og den står derovre i siden. Damn. Forsvinder den af det? Nej, det gør den ikke. Nope. Og der står en rigtig vigtig information. Grenade and rocket launchers er i supply drops. Det holy kunne jeg ikke lave uden. Shit. Det er altså god info, de kommer med der. Åh, det havde jeg fortjent at ramme det skud der. Need a name. Wait a minute. Man. Her. 100. Så er vi busen. Hundet igen. Åh, han flækker. Åh, nice. Oh, 70 til min. Nice. Ja, det... Åh, oh, opfra. Der er vi igen. Han er skudt om 70, han er begin. Han er nok til sig. Yep. Jeg fik ikke lov til at snige det eneste minigun skud ind. Hvad helvede der er det, jeg får noget? Men det er jo helt, den er jo også dårlig, den der minigun, i forhold til med, ikke? Ja, det er det. Der er noget. Angry! Der er et hold tilbage. Begge to gør... Jeg har misset. Jeg har misset igen, seriøst. Hvor mange gange kan jeg misse mere? Jeg har misset en gang til. Ham nede nok. Laser ham! Så er han en forhold? Ja. Bro, det er anden game i streg, der er en, der dør til forhold. Nej! Wait a minute. Den lille hacker. Hopper du? Jo, sådan her. Jeg kan bevæge mig. Okay. Vent. Så stille. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg er on a run. Nej! Det kan du godt glemme alt om til det. Rolig. What? Altså, ham der står legit faktisk, og så skyder man igennem væk. Dominert. Ej, nu mat. Du er så lidt gold. Jeg fik den ikke denne gang. Nå. Det må betyde, at det er dig, der skal bruge coaching nu. Ja, det er jo bare. Han tager pickaxe-fighten. Det er en maniac. Send mig ind. Fæler min no-scope. Han er dobi. Nice. 100 eller noget. Nok. Jamen, den kommer også nu. Bring it, mate. Det kunne godt være noget sjovt. Så er der en inde i huset her. Så er der en her. Ham til 70. Eller 140. Der er to. Der er kun en. Nå, jeg har en nogen. Send os. Men han står lige derinde. Men send os. Eller blive sniped i hovedet. Åh, er der ramt ham? Han døde ikke. Lad være med at kravle ikke på mig. Du skal ikke gå ravle hen til en væg, jeg ikke kan bygge på. Det er dumt. Ja, dumt. De får også altså chok. Ja, jeg tager ned til de våbner. Okay, se ham.
Kom, default. Er der et OB? Ej, han falder ned og bliver der nu. Jeg er absolutely! Hvad helvede, så bliver der ramt, min ven. Det er da tavligt, altså. Jeg bruger bare hans mats. Oh, lige et navn, eller? Prøv det igen. Hæng ind i området, hva? Nej, ikke den vej. Rolig. Slap af med det der. Slap af. Det gør da ondt, det der. Det er altid rart, sådan noget.